Velkommen til denne udgave af Chart og Tanker her per børs luk den 7. i 11. I denne udgave ser vi lidt på Vestas intraday, altså et day trade, og vi kaster også et blik på Lund, Carl B., William Demand og IC Company. Vestas her den 7. 11. klokken 11.16. Og Vestas har jo afleveret regnskab i dag, og det vi ser på, det er et daily chart. Vi kan se, vi er nede i et tidligere demand-område, så vi har valgt at gå ind, og vi er gået ind på 25 kroner og 55 øre. Går vi lidt ned i tid, det vil sige, at vi tager 30 minutter, så har vi den her, og så kan vi jo se, at her åbnede vi, og så løb vi lidt op og ned. Det er ikke så mærkværdigt. Folk ved ikke lige helt præcis, hvad kursen skal handles til, men ingen tvivl, vi kan se på volumen, de smarte penge er på arbejde. Så bliver vi markeret ned her. Det er en meget lang candle. Vi får en yderligere candle her, som også er lang. Den er ikke helt så lang som denne her. Og så denne her candle, den forventer vi i princippet svarer nogenlunde til halvdelen af længden på denne her, og det er det, der gjorde, at vi godt turde gå ind, plus at vi jo fik en lille grøn trekant her. Volumen, står volumen her, aftagende på faldet, står volumen på denne her, og det her, det kunne så tyde på akkumulering, og de smarte penge skal jo bruge tid til at akkumulere og til at teste, så må ikke det her, det er test for, om der er flere, der er interesseret i at sælge. Og ja, pænt lille gap her. Masser af indicators, der viser, at der er salgspres. Så må vi se, og vi håber også lidt på, at denne her, den kan lukke her oppe omkring. Det vil sige, at vi kan få sådan en lille hammeragtig ting der, og at vi så på den næste candle kan få en, der er lang og lukker heroppe omkring. Men husk, det her, det er 5 minutter, fordi så vil det her være en reversal chart pattern. Men vi er klogere om små 10 minutter. Et andet instrument, som systemtradede porten har indkøbt her i dag, det er Lundbeck, og ja, de er jo så også regnskabsaktuelle i dag. De har afleveret regnskabet, men det er simpelthen på grund af denne her by af indicators, som har indikeret akkumulering, og det her, det var jo, ja, skal vi sige, et shakeout ned på Bollinger Band bunden, og vi gik så ind i systemtradet porten i åbningen, fordi vi har de tre signaler på plads. Og vi kunne ikke vide, der kom sådan en her. Den kommer kun, den kan godt forsvinde, men den kommer kun, fordi vi kan se, at kursen blæser opad. Det er ikke så mærkværdigt, vi løber ind i modstand lige her, fordi der har vi nogle faldende glidende gennemsnit, og det er da også muligt, at vi lige kører op på lidt regnskabseufori i dag, og så i de næste par dage kommer ned. Men det her, det er uden tvivl et demand om råde, så ja, kan også se på volumen hernede, at i går der blev akkumuleret. Så systemtradet porten har købt sig en position i den, og vi har et target, som ligger her oppe omkring, det vil sige den røde linje og toppen af båndet. Okay, nu er der så gået knapt en halv time, siden vi kom ind, og vi kan jo se, hvordan faldtakten helt klart har ændret stil, og her bliver vi så slået sidelæns. Kigger vi ned på MACD'en, så får vi et cross her, og ja, nu har vi så passeret en SMA 10. Det er intraday, husk det, det er 5 minutter, vi kigger på her, og vi møder naturligvis modstand her oppe, så muligvis et dip ned her omkring, og det her, det vil så i virkeligheden være det helt rigtige sted at gå ind, så frem den dykker ned. Vi har været lidt på forkant med situationen, og det er jo selvfølgelig med henblik på, at
demonstrerer intraday eller day trading, hvis man kan sige det sådan. Og egentlig så burde vi gå ud her og tage vores gevinst og så sidde og vente på, at vi kommer ned. Og vi kan også se, at de røde diamanter er begyndt at skifte om til her neutral, og så skulle vi gerne få et par grønne af slagsen. På 30 minutter ser den så sådan her ud nu, og så kan vi jo se her, hvordan vi har fået nogle signaler fyret af, især hernede ved bunden. Men vi stiger med faldende volumen, og det indikerer lidt, at her omkring skal man gå ud som day trader og så ellers afvente, og ikke lade sig forvirre af, at man muligvis bliver nødt til at gå ind højere oppe, fordi det skal man simpelthen bare betragte som et nyt trade. Det er ikke Vestas, man handler, men det er et instrument, man handler, og man har kun en interesse som daytrader, og det er at tjene penge på sine intraday swings. Og det er ikke så vigtigt, hvor man er gået ind og ud tidligere, fordi man visker tavlen ren og starter forfra. PT ser vores position jo ganske fin ud, og vi fik også en test her. Fik brudt de intraday glidende gennemsnit her, og har nu grønne diamanter på her. Så det man gør nu, det er, at hvis man er gået ind i det her område, jamen så løfter man sin stop, og den sætter man så lige under denne her, som jo er en lang hale, og det vil sige, at PT er man in the money. Man kan vælge 2-for-1 strategien, det vil sige, at man vælger at sælge halvdelen i det her område, og ja, så har man jo sikret sig, at man kommer ud af sit intraday swing med profit. Det er muligt, vi kan komme helt herop. En af de ting, man kunne gøre, det var, at man sagde, okay, vi tager udgangspunkt i intraday-kursbevægelsen, og så tager vi så her fra toppen her, og går ned til bunden her, og lægger en Fibonacci ind på, og så skal vi bruge denne her, og denne her, og så vil vi godt lige flytte dem her til venstre, så de ikke ligger oven i kursen. Kan jeg vælge at gøre linjen lidt tykkere. Og denne hernede vil vi også godt have med. Det er top og bund. Og den flytter vi så også til venstre. Så kan vi vælge at give denne her en lidt anden farve. Sådan der. Så har vi vores intraday Fibonacci på plads. Og så kan vi jo se, at et område her omkring, så er vi på 50%, og det virker vel meget logisk at sige, jamen her låser vi en del af profitten inde. Der er jo en del selskaber, som her i dag den 7.11. har afleveret regnskaber, blandt andet Lundbeck, som vi jo har kigget på her, men også William Demant og som sagt Vestas, og så har der været lidt IC Company, lidt Carlsberg, og dem venter vi med at kigge på, til børsen er lukket. Så bladrer vi lige forbi og ser, hvordan de instrumenter egentlig har artet sig. Og vi kan da godt vælge lige at kaste et blik på, hvilke selskaber der egentlig har været i vælten her i dag. Og så går vi lige ind på hjemmesiden, og så downloader vi her vores PDF. Og den har vi jo så her. Det er regnskabskalender, og selskabernes datoer, de er hentet ved at benytte blandt andet NP Investor, så der er altså mulighed for, at nogle af datoerne er lidt forkerte. Men lad os se her. Vi kan jo se, hvad vi fik her den 5.11., den 6.11., og så Pandora kom i går, og det bragede den jo afsted på. Men lad os finde den 7. frem.
den har vi jo så her. Og der er jo så en lille blandet landhandel. Dem, der interesserer os, det er de store selskaber, blandt andet Carlsberg, IC, William Demant og ja, det ser vi på senere. Og som daytrader, så er der jo selvfølgelig sket det, som man måtte forvente. Vi kom op til midtpunktet, det vil sige 50%'eren. Vi fik også lige tagget 38,2%, men går vi ned og kigger hernede, så er det tidspunktet at trække sig ud på. Husk, vi snakker om intraday, day trading. Ind hernede. Halvdelen måske solgt i det her område. Og så ud her. Jamen, var der en grund til, at det hele stoppede der og bragede ned så hurtigt? Jamen, så kan I jo se her på de internationale index futures. Og ja, det vendte rundt her på dem alle sammen. De følges ad hånd i hånd. Og den vi ser i det store vindue her, det er tyske DAX. Og heroppe har vi så S&P, Dow og NAS. Ja, så har vi så her situationen med de ledende gennemsnit og bowtie. Og som I kan se her, er de nu begyndt at nærme sig hinanden og flade ud. Det kan så blive til enten fugl eller fisk. Så det man gør, det er, at man selvfølgelig venter på et break i den ene eller den anden retning. At de flader ud og begynder at nærme sig på den her måde, har jo selvfølgelig noget at gøre med antallet af candles, der går forud. Så det er nødvendigt, at man kender lidt til konstruktionen på bowtie. Så har vi fået lukket den danske børs. Men inden så kaster vi lige et blik på S&P 500. Og der kan vi jo se her en kedelig grim candle, hvor vi ligger og roder rundt hernede omkring de 1400. Og så gør vi det, at vi går om til Vestas Daily Chartet, kigger på det, og ja, vi lukker sådan midt i det her område, det vil sige, at vi lukker lidt i det, man kalder ingenmandsland, men kigger vi til venstre, ja, så lukker vi i lidt over bunden på det her, og lidt under toppen på dem her. Så det kan altså blive lidt til fugl og fisk i morgen. Men pyt nu vær med det. Vi har et demandområde liggende her nede, så der gør man klar til at gå ind i instrumentet. Og her taler vi ikke om day trade. Nu tager vi den så som det day trade, vi havde kigget lidt på. Og så kan vi se her på 30 minutter, hvordan vi toppede her, og nu ligger vi og bokser lidt sidelæns, og man kan argumentere for, at det man ser her, det er det man kalder et bull flag. Vi har lidt stigning på hernede, men ja, det meste af volumen, den store volumen, lå her inden for de første 2-3 timer. Så går vi ned på 5 minutter. Og ser, hvor vi ligger henad, set i forhold til vores intraday, 5 minutters Fibonacci, hvor vi tog fra toppen her ned til dagens bund, og det var det område, vi trampede ind i, og så ud heroppe, og så sidder vi i virkeligheden og venter, fordi det der, det var bare choppy-choppy, sidelæns, uden en indikation af, om vi skulle op eller ned, og vi lander lidt ind midt i ingenting, så der var ikke så meget at gøre resten af dagen, og det ville have været lidt besværligt at ligge og prøve at swing trade i det her. Så tager vi lige Lundbæk, og så kan vi jo se, hvor den lukker henad. Den laver sådan et kedeligt hornagtigt ting her, men det var altså forventeligt, hvis vi lige kigger på de glidende gennemsnit. Og den lukker så lige her, det vil sige, den lukker omkring et 20-dages glidende gennemsnit. Men det er altså en lille smule faldende, men vi har som sagt vores signaler på plads, og ja, så lægger man sin
købsordre ind i et område her omkring. Og hvis man har en tidshorisont på, skal vi sige, 3-6 måneder, jamen, så er det jo sådan set et fint nok sted at trampe ind. Der er købere, må vi formode. Det der, det er jo selvfølgelig de smarte penge, der har ligget og købt lidt her, og de sælger så her, og så køber de tilbage her, og det er det, man kalder porteføljeoptimering. Og så tager vi lige en hurtig tur forbi de regnskabsaktuelle large cap emner. Vi havde Carl B. på banen, og hvis I lige bemærker denne her optrendslinje, det er en supportlinje og ikke en optrend, men pyt nu være med det, den går vi lige op og tagger, og vi tagger en tidligere top, og så falder vi tilbage, og det gør vi med volumen på, så det skal man lige være klar over. Vi starter festen lige ovenover de glidende gennemsnit. Og her har vi så William Demant, og ja, det var jo en kedelig candle, vi fik os her. Vi brød bunden på denne her, vi blev lige gappet ned under, og lukker så hernede i de 400 og, hvad hedder det, 68-80, det er ikke lige det, den siger her, der siger den 469,5, men på Wintrade, der siger den, at den lukker i 468,80, og den åbnede dagen i 490. Og det er jo så lige nede på et lille område her. Men det der, det er noget giftigt noget, så jeg kan ikke anbefale, at man tramper ind i den. Og så kan vi jo, vil jeg slutte denne video af med en udenfor large cap emne. Det er IC Companies, og ja, den gapper jo så op. Det er Breakaway, og drøner ellers deropad, og den lukker jo så i 120 kroner, og skiller sig i den grad ud i dag ved at være en rigtig højde springer. Og det var så alt for denne udgave af Chart og Tanker. En lille disclaimer. Oplysningerne heri er udelukkende et udtryk for mine tanker. Under ingen omstændigheder repræsenterer mine udtalelser her en anbefaling om at købe eller sælge værdipapirer eller foretage nogen anden form for investering. Du er ansvarlig for din egen due diligence. For at opsummere, jeg giver ikke investeringsrådgivning, ej heller løfter om, at oplysninger heri vil føre til en fortjeneste, tab eller andet resultat. Se Hjort, over and out.